Dette er en guide til søgning på firmaer. BIQ er en erhvervsdatabase, hvor firmaer, personer og ejendomme er kædet sammen via hyperlinks. Og der er basalt set 4 forskellige måder at fremsøge et firma på. Man kan enten søge på firmaets navn, firmaets CVR-nummer, søge på en person tilknyttet firmaet, eller foretage en avanceret søgning. Vi starter med at søge på et firmas navn. Det foregår i søgefeltet i højre hjørne, som altid er tilgængeligt, hvor end man befinder sig i BIQ. Man taster firmaets navn ind og trykker søg. Søger man, som i dette tilfælde, på et firma med flere filialer, binavne eller datterselskaber med samme navn, vil man få en liste over mulige selskaber. Man finder det firma, man leder efter, trykker på hyperlinket og ender på firmaets profilside. Søger man derimod på et specifikt CVR-nummer, vil man altid komme direkte til firmaets profilside. Det foregår igen i samme søgefelt. Man skriver CVR-nummeret ind, trykker søg og ender direkte på firmaets profilside. Er man i tvivl om virksomhedens navn, men kender en relateret person, kan man søge på en person og derigennem finde virksomheden. Igen samme søgefelt. Man taster personens navn ind, trykker søg og ender på personens profilside. Under personens relationer kan man derefter finde det firma, man leder efter. Den sidste mulighed er at foretage en avanceret søgning. Det foregår i menuen øverst til venstre, hvor man vælger avanceret søgning, og dernæst avanceret søgning firmaer. Her kan man søge på forskellige kriterier og kombinere disse efter behov. Det kunne blandt andet være status, kommune, branche og diverse nøgletal. Det kunne fx være, at man var interesseret i at finde alle virksomheder i Køge med over 100 ansatte. Man skriver sine søgekriterier ind og trykker søg i BIQ. Herefter får man en liste over alle de virksomheder i Køge med over 100 ansatte. Det er også muligt at gå tilbage og rette sine kriterier under Se og Ret kriterier. Dette var guiden Søgning på firmaer.